for at komme i en rigtig stemning. Skal vi ikke have det her på her? I love to boogie. Hold on. I love to boogie. I love to boogie. Pushback boogie. Bowling pinnock boogie. I love to boogie on a Saturday night. Got a Cadillac, mom, Jenna, slush chair, walking on the way home. The passions of the earth blasted her mind. Now she needs wit, wetter for the moon, bass grind. I love to boogie. Vi er i Skanderborg, og vi er ved kunstnerparet Lotte og Werner Brams. To kunstnere, der supplerer hinanden så godt, at man til tider kan være i tvivl om, hvem der har lavet hvad. De siger selv, har ingen hellige køer. Hvis en af os går i stå midt i processen, så giver vi det bare videre til den anden. Deres kunst er farverig og humoristisk og udtrykker en stemning af tiden fra før verden gik at lave. Hverken Lotte eller Werner er selvhøjtidlige, og deres hjem rummer også atelier, galleri, musikstudie. Et hjem, hvor der leves i og med kunsten. Og har du lyst til en kop kaffe, så værsgo. Havremælken, den står i køleskabet. Følg med indenfor og hør dem fortælle om vejen til et liv med kunsten. En vej, som for Lottes vedkommende starter med en drøm om at være cirkusprinsesse. Og for Werners vedkommende om en barndom, der er præget af en brors dødsfald. I dag er de begge anerkendte billedkunstnere og har adskillige fælles projekter, som eksempelvis store udsmykningsopgaver og illustrationer i deres fælles portefølje. I love to boogie on a Saturday. Wow, that's a rap. Lotte, vi skal lave et fælles spil sammen. Det er vi jo vant til. Jeg har jo en palette her, hvor restfarver fra nogle andre projekter, de sidder. Ja, altså vi malede jo faktisk lidt, eller vi havde lidt nogle.